Lejligheden Schönberg 2 ligger på hjørnet af de to rolige gader Barbarossa-Straße og Berchtesgadener Straße. Lejligheden ligger på anden sal, og der er balkon ud til Berchtesgadener Straße. Der er 2 soveværelser i lejligheden. I det store soveværelse er der en dobbeltseng, der er 160 cm bred, og her er der plads til en ekstra opredning. I det lille soveværelse er der 2 enkeltsenge. I stuen er der 2 store sofaer og spisebord. Der er tv, DVD-afspiller og stereoanlæg. I køkkenet finder du alle de ting, du skal bruge for at kunne lave mad. Badeværelset er udstyret med badekar, hvor du kan ligge og slappe af efter en lang dag i Berlin. Når du lejer Schönberg 2, er håndklæder, sengetøj, forbrug, viskestykker og karklude, internet og slutrengøring med i prisen. Se mere om booking og priser i menuen under punktet Booking og priser her på hjemmesiden.